Jeg har ikke brugt forfærdelig lang tid på at overveje sådan mit visuelle identitet. Det er kommet meget bare med mig som person. Men i forhold til, hvordan jeg prøver at tænke det ind i musikken, så tænker jeg, at musikken er meget drømmende, wavy, sløret, forvirrende, psykedelisk. Og derfor tænker jeg også, at det ligesom skal afspejles i billederne. Altså et eksempel på noget, som jeg synes, der var ret fedt, er den her video. Det er The Future Sound of London med videoen Papua New Guinea, som er, jeg vil skyde på, at det er sådan, hvornår den fra, et eller andet tidspunkt i 90'erne. Sådan en digital collage animationsmusikvideo, vi kan se den her. Det hele er sådan meget saturated, og der er virkelig skruet op for alle farver og for skruet op for alt i virkeligheden. Men så det hele er meget i sådan en fri associations kæde. Altså, jeg ved slet ikke, hvad storyboardet til det her har været. Det er ligesom, vi kommer med på et trip, ikke? Og kommer længere og længere ind. Man har hele tiden sådan en følelse af, at man kommer længere og længere ind, eller skræller flere og flere lag af løjet. Og inde i det her land, der er der bare et inferno af mange farver, ikoner, illustrationer og så videre. Det kan man sige, det er sådan den ene form for sådan syre i måden, jeg synes, det er fedt at være visuel omkring sin musik. Den anden form, altså det, jeg vil nærmest sige, det her, det er den frie association, ikke? Og noget andet, der kunne være, eller som jeg bliver ret inspireret af, når jeg ser, det er for eksempel den her video med Max Cooper, den hedder Order from Chaos. Og det er, jeg synes, det er sådan en helt fantastisk måde at animere og billedliggøre. Det er så jordens skabelse her, eller hvordan at celler bliver til organismer, bliver til planter, bliver til så videre og så videre. Og det synes jeg bare er gjort helt fantastisk smukt, og meget, meget, altså på den måde, at ja, det er nærmest som man kan bruge det, vi ved om naturen, til at bare at skabe nogle kaotiske illustrationer, som bliver en eller anden smuk, psykedelisk oplevelse. Ja, så mange farver, mange former, og at vi ligesom bliver taget med på et trip, det synes jeg er det fedeste. Prøv at se det her, altså, det er fuldstændig vildt. Det synes jeg, det er det fedeste, man ligesom kan gøre i forhold til at putte en stil på det musik, jeg spiller. Jeg er beriget af, at jeg har nogle mennesker omkring mig, som også er vildt, vildt dygtige til at hjælpe mig med det. Med at sætte billeder til. Jeg har nogle gode venner, som er dygtige fotografer, som er dygtige kunstnere, som er dygtige instruktører. Min kæreste er en rigtig, rigtig dygtig filminstruktør. Det hjælper mig rigtig meget med at omsætte det musik, jeg laver til, eller give en billedside til det. Fordi det er jo virkeligheden, det er jo det, der sker, ikke, når man prøver at sætte billederne på. Det er jo, at du prøver at billedliggøre det, du hører, ikke? Eller du prøver, at der skal være et eller andet match. Men jeg har faktisk ikke nogen proces der. Udover hjælp. Det er også det er meget sjovt, når man lige bliver spurgt om det her, fordi at jeg kan i hvert fald konstatere, at dem, jeg spiller med, og det musikalske miljø, som jeg er en del af, vi ser ret ens ud. Ikke? Så altså, der er der helt klart en eller anden sammenhæng. Jeg tænker, det er ikke så en til en. Altså, så hvis noget, du spiller psykedelisk rockmusik, at så skal du også have gule solbriller og røde skjorter og et eller andet. Altså,
man må gerne variere en hel masse inden for hvad genren ligesom tillader. Nej, men jeg ved det. Jeg ved det. Altså, jeg er ikke så visuelt anlagt på den måde. Altså sådan noget i forhold til hvor stilen bevæger sig, hvor er moden, og hvis når man spiller sådan noget musik, som jeg gør, hvad for en skjorte må man så have på, og hvad må du ikke have på, altså det har jeg simpelthen ikke styr på. Altså jeg kan lide alle illustrationer eller forsøg på at illustrere et eller andet, der river, der bedrager mig. Altså det optiske illusion, alt animation, hele den der verden af synsbedrag, kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Altså det er også det, jeg søger tit i musikalske oplevelser. Altså blive snydt. Glæden ved at blive snydt, ikke? Glæden ved ikke at kunne regne ud, hvad der sker. Forsøg at regne det ud. Det synes jeg helt klart også er det er helt klart også et sted, jeg gerne vil hen eller søger hen visuelt og kan blive inspireret af. Det er hver gang der er nogen, der laver tricks med mig.